Velkommen kære publikum til den opførelse af Aladdin. Velkommen tilbage til vores historie. Den er nemlig på ingen måde slut. Ja, på en måde er den vel slet ikke rigtig begyndt endnu. Og herhjemme ved vi også, at den nok aldrig slutter. Alligevel er vi helt forandret. Som om der har været et eller andet magisk på spil. Er du klar, Kasper? Ja. Men det er jo også magisk, modelteateret. Det kan alt. Man kan skabe illusioner med lys, man kan arbejde med det visuelle med rum, man kan arbejde med tid. Altså, hvis man har lyst til at udtrykke sig, har lyst til at fortælle historier, så mener jeg faktisk, at modelteater er en usædvanlig god måde at få afløb for det for. Jeg synes faktisk, det er en fantastisk ting at arbejde med, fordi det er så sanseligt, det er fysisk, man skal være til stede, der er ikke nogen genveje på en eller anden måde. Men dukketeateret har jo det der element af, at du selv involverer dig. Om du så selv digter dine forestillinger. Fordi det gjorde jeg. Og det er klart, der ligger der jo noget kreativt, som er super godt at beskæftige dig med. Jeg synes bestemt, at modelteater er noget, der kan være med til at samle både unge og gamle. I over et år har jeg forsøgt at videreføre en tradition, som mine oldeforældre indledte. Hos dem spillede min mor og Gita Nørby teater sammen. I fritiden selvfølgelig. Kunst var for sjov og ikke en levevej. Vores forældre kendte hinanden, og dengang var det meget naturligt, at så legede børnene sammen. Så derfor har Nulle og jeg kendt hinanden gennem hele livet. Far var jo kammersanger på Det Kongelige Teater, operasanger, og han skaffede sig nogle parykker og nogle kostymer til os. Og så sang vi. Min bror, som desværre er død nu, han havde en glimrende stemme. Men han var jo 3,5 år yngre end Nulle og mig. Og da han altid sang Elskeren, så synes Nulle, at det var sådan lidt irriterende, at det var sådan en lille dreng, der sang elskerrollen. Vi var jo henvist til at spille med de små dumme drenge. Og det var jo ikke så sjovt som. Men så en gang imellem, så gik Gitas far ind og tog en af rollerne, Ejner Nørby, som var kongelig operasanger, tror jeg det hedder. Og han var en rigtig sød og dejlig mand. Vi optrådte med vores teater i døråbningen nytårsaften på Øster Allé. Og det gjorde vi år efter år. Og det var simpelthen så sjovt. Og så, ellers spillede vi noget komedie, noget Hans og Trine eller et eller andet. Eller. Og modelteater hørte selvfølgelig med. Jeg spillede dukteater, fordi det kalder jeg det. Jeg kalder det dukteater. Jo, det kaldte det også før i tiden. Ja. Men det spillede jeg et andet sted, no. hvor der var en mand, som var chef for Kodak dengang. Og han var nemlig specialist på samme måde i at lave dukteater. Og der har jeg spillet. Jeg synes, det var sjovt. Altså, det var skægt jo. Og det var så æstetisk og så yndigt, og det var på samme måde, som der var publikum på, og stole sat op i hjemmet og sådan noget. Ja, det var meget skægt. Det var jo heller ikke så unormalt dengang. Det var meget udbredt. Alle spillede lidt dukketeater. Ja. Ej, blot til lyst, den gamle facade og så videre. Ligesom i dag vidste man dengang, at hjernen udvikler sig hurtigere med kunstudfoldelse end med noget andet. Det er derfor, der er så meget kunst i skolen. Eller, det er der så ikke, men det er en anden historie. Min mormor, Edith og Gitas mor, Guldborg, var dygtige pianister og meget bestemte damer. Og de var begge gode til at sprede musik og fest. Edith førte traditionerne fra sit eget barndomshjem med musikfester og teateropførelser videre ind i mit. Så i det meste af mit liv har familie og venner på min mors side mødtes flere gange årligt for at spille og synge for hinanden. Da min mor mødte min far, som var tegner, var hun selv blevet billedkunstner, og dermed kom endnu et kreativt element i spil. Billederne. Derfor var det ret naturligt, at det blev modelteateren, der i flere år samlede det hele i mit liv. For der kan man være alting på én gang. Man får lov til det hele, og med det mener jeg, at alle funktioner er samlet på sådan et modelteater. Man skal tage sig af lyset, man skal tage sig af teknikken, hvordan kommer figurerne ind og ud, hvordan kommer scenografien, altså kulisserne, op og ned. Hvordan kan man få det til at blive som det størst mulige eventyr og den størst mulige oplevelse for de publikummer, der sidder og oplever det.
Men det lyder jo som om, at mange af de valg, du har taget senere i livet, har været farvet og inspireret af det der Pegasus-teater, du fik som 9-årig. Jamen altså, inspiration kommer altid nogle steder fra. Blandt andet derfra. Jeg kan ikke sige, at det er hele inspiration, men det er en stor inspiration. Den skønne ting at lege. Man lyver ærligt. Det er jo løgn det hele, men det kan også være en ærlig løgn. Og det er jo vigtigt, når man laver teater, at det også er ærligt. Det er jo sådan eventyrets præmis, ikke? Det er eventyrets præmis, det er det. Jeg lå om aftenen, når jeg var gået i seng og havde stillet det op på mit værelse, og nægtede at slukke lyset i teatret, for jeg lå bare og kiggede ind på det, og forskellige scenerier og Pas på ledningen, der falder ned der. I 2014 fik jeg så pludselig chancen for at spille modelteater igen, da dette teater ankom til vores hjem. Mit eget, som var magen til og havde tilhørt min mor og hendes bror, gik desværre til i en vandskade, der også ødelagde en stor del af min fars tegninger. Jeg skal begynde helt forfra med at istandsætte det her teater, der er mindst 100 år gammelt. Men denne gang er jeg ikke alene. Sådan. I vores fritid, som ingen af os egentlig har så meget af, har vi forsøgt at gøre teateret spilleklart. Så bliver scenen 3 gange så bred. Det er godt nok meget, meget lille. Jeg har også været lidt rundt og besøgt forskellige eksperter på området, så vi kunne lære lidt tricks. Har I prøvet at lege med sådan en før? Nej. Det har været en sjov rejse, men nu begynder bordet at fange. Ach doch, wo ärgerlichst. Der skal jo helst komme et eller andet produkt ud af alt det arbejde. Jakob og Sofia har fra begyndelsen været med på den værste. Og de vil gerne færdiggøre den meget komplekse Aladdin-forestilling, jeg måtte forlade som teenager, da andre dele af livet begyndte at melde sig. Byg mig der af parisk marmor histet blændende palads, lige for vores sultans harem på den rummelige plads. Byg det som din visdom byder, men hvad herlighed og pragt kan formå lade det fremtræde. Byg i dette slot en sal i en firkant hvid og prægtig, med en kuppel oven valt. Forstår ikke kuppel? Nej. Så det har jeg skrevet om. Som nævnt tidligere blev vi enige om, at Ølenslagers oprindelige tekst nok kunne trænge til en lille opdatering. Så jeg lavede en ny tekst med rim og det hele og fik den udgivet på et forlag. Derefter kunne vi indkalde til en læseprøve, så vi senere kunne indspille teksten i vores hjemmelavede studie. Vær velkommen til denne opførelse af Aladdin. Super. Godt. Bare stop. Så laver vi lige en prøve på Jakob også. Nu vi er der. Jeg fik min mor og min morbror med i et par af de bærende roller. Det var jo til dem, mit gamle teater i sin tid blev bygget, og som forsøgede deres barndom med så mange gode oplevelser. Han vil gerne giftes, hvis det ellers er i orden for deres majestæt. Med hvem? Med deres datter. Med Gulnare? Ja. Det kommer lidt uventet. Det er jo ellers et vigtigt skridt. Ja, ikke, men man vil jo gerne se sine børn godt i vej. Måske har I stået som 4-årige og 10-årige og spillet det her sammen. Ja, vi fik aldrig spillet med det, men vi brugte meget tid på at bygge det op. Er det rigtigt? Spillede aldrig med det? Nej, det gik fuldstændig i kage. Nej, det gik fuldstændig i kage. Vi prøvede at samle en flok helt uinteresserede familien Sobelbørn omkring os. Og det var en katastrofe, og så skulle vi spille det, og der var gæster til te. Og vores far sad og bandede og sagde, hvorfor i helvede skal vi se på det her? Og dukkerne faldt ned, og det var... Nej, det passer ikke. Vi har lavet ting, som blev færdige. Nu har vi Og hvis jeg har forstået det rigtigt, så har du i alle årene ønsket en form for genoprejsning inden for dukketeater. Er det rigtigt? Nej, egentlig ikke. Det er aldrig for sent at få en god barndom. Nu må vi lave verdens bedste Aladdin-forestilling, så min morbror kan blive glad igen. Gider du ikke stille dem op deroppe, Jacob? Altså, hvor skal de stå? Bare allerbagerst. Når det drejer sig om at bevare fællesskabet med sine børn, har jeg nok flere spørgsmål end svar. Men nu prøver vi altså at lave et projekt her i familien, hvor alle er lige, og hvor vi hver for sig forsøger at gøre det hele så godt vi kan. Er det her den røde? Slet ikke dårligt. Ja. Okay, godt. Så skruer jeg Du har i hvert fald ikke noget blå. Jo, nu har du blå.
Ja, det er blå. Det er rød. Okay, godt. Så vil jeg lige se, hvad det bliver. Jamen, så har vi den klar. Så kan vi stille den væk. Så skal du bare huske, hvad for noget lys du har sat. Ja, det bliver lidt svært, så. Men vi mangler stadig en masse figurer. Blandt andet skal Aladdin kunne vende siden til, og her har Jakob stået model. Så skal jeg bare, fordi den her gør snyder lidt, der tager jeg simpelthen og laver en masse fotokopier af hans tøj, og så klipper det i stykker og sætter over på ham. Så jeg slipper for at blande den der svære lille farve. Så, først og fremmest vil jeg lige tegne ham her op, så man bedre kan se ham. Så vil jeg nemlig male hen over det. Sådan, så har vi den outlinede Aladdin. Så laver jeg bare en masse fotokopier af den oprindelige figur her, og så klipper jeg det ind og sætter på her. Så fik jeg taget et par fotokopier af den gamle Aladdin, som jeg kunne klippe i stykker og overføre hans tøj til den nye tegning. Så for en gang skyld ramte jeg den rigtige farve ved at snyde. Så skal jeg bare have klippet ham derop og klistret og skåret ham ud. Så har vi en sidelæns Aladdin for første gang nogensinde. Sådan her kommer den til at se ud, hvis man ser det bag ved det hvide. Det er den oprindelige fra 1907, eller hvornår det er fra, og her har vi så den nye sidelæns, som kan gå plump ned i hulen, ned under gulvet. Det kan vi godt tro på, ikke? Det er sært, som min barndom dukker op til overfladen i et nyt lys, efter jeg har genoptaget modelteateret. Mine forældre var ikke perfekte, men deres kreative opbakning har vist betydet mere, end jeg var klar over. Og nu er det mig, der har stafetten. Den oprindelige vidunderhule, den så sådan her ud. Plus det, der står på teateret. Så det vil sige, når man satte den op, så ville det se sådan her ud i den gamle forestilling. Der var altså ikke det forreste her, der var kun de 3 ting. Det er lidt for lidt til denne her vidunderhule, så det Jakob og Sofia og jeg har gjort, er, at vi har fotokopieret det her, så vi klippet det op og lavet nye dekorationer ud af det. Blandt andet er det blevet til sådan en her. Den kan faktisk ses bagfra også. Der kan komme lys igennem. Og den havde jeg tænkt mig, at vi skulle stille allerforrest. Vil du ikke gå og tage imod den, Jakob, derovre? Jo. Sådan. Hvordan ser det Presset er stort, når man skal opbygge en vidunderhule. Det er da en meget god start, ikke? Det skal jo være den flotteste scene i hele forestillingen, så det er godt, jeg har Jakob og Sofia til at hjælpe mig. Hvor skal den stå? Jeg ved det ikke. Vi skal må prøve os lidt frem. Prøv at sætte den her. Jeg har stadig nogle af de sætstykker, som jeg malede som 13-årig. De kom aldrig rigtig i funktion, fordi jeg desværre kom i puberteten. Modelteaterets største fjende. Det var også en af dem, jeg lavede, da jeg var lille. Men der er ikke rigtig plads til den. Nej, men den er ellers meget Hvad er det nu, de hedder? Flamingoer. Min mor nåede også at sætte sit præg på vidunderhulen, inden jeg forlod projektet. Og så er der noget af farmors billedtæpper her. Hun har også været lidt med. Det lavede hun allerede, da jeg var lille. Ja, jeg spurgte om ikke hun lavede en lille bid af vidunderhulen. Men alt det her er nyt, og så er det sat på en ramme, sådan så vi kan få det der tyld, det der fiskenetagtige brugt. Det giver sådan en tågevirkning, ikke? Ja. Hvor skal menneskerne så komme ind hen? Ja, det ved jeg faktisk heller ikke helt, men det må vi lige prøve at finde ud af. Aladdin skal jo herind, og så har jeg faktisk lavet det sådan, dengang jeg var lille, at lampen kan klappes ned. Så der kan komme lys bag fra lampen, og så kan den klappes ned lige det, han tager den og går med den. Hold da op. Og det er den figur, jeg lavede med Aladdin, der holder lampen, ikke? Den skal jo bruges her. Men jeg tror lige, jeg vil fylde lommerne og min trøje med de glatte sten. Det vil nok imponere de andre drenge. Og lampen må jeg også huske at få med. Ellers bliver fætter bare vred igen. Farvel, smukke glasbutik. Nu må jeg gå. Min fætter venter.
Men der er en ting, som vi snakkede om, vi skulle have, det er nedgangen. Nedgangen til hulen, ikke? Hvordan kommer han ned i hulen? Det ved jeg ikke helt. Altså, kan man ikke lave et eller andet? Vi snakkede jo om, at vi skulle have sådan en slags sliske, der gik ned, ikke? Ja. Men det er jo det, der foregår op på jorden. Så skal vi have denne her ud, og så skal vi have den anden scene ind, og så skal vi have lavet den sliske. Og det bliver godt nok svært. Pas på, Sofia. Nu kommer vi her. Men jeg tænkte, det var en af de her huller, vi skulle bruge til at lave sådan en trekant. Så hvis man laver sådan en trekant, som figuren kan forsvinde ned i, ligesom sådan en trappe, ikke? Så skal vi bare have lavet sådan en trekant først, og så skal vi have sat noget, der kan bruges som trappetrin. Men hvis han skal gå ned sådan her, så kommer den der figurfører til at gå med op sådan her. Ja, godt set, fordi vi skal lave en figurfører, der laver sådan et S. Fordi så kan den følge, så er figurføreren nede fra starten, ikke? Og så når man går ned, så forsvinder. Men det kan man jo gøre, uden at stangen kommer til at blive sådan. Jamen det er det, vi startede med at lave en figurførerstang, som har sådan et S. Nå jo, det kan jeg godt huske, du talte om det der. Altså, ja. Det er også meget nemmere at gå ned og trappe sig. Så først skal vi lige ud og save det der trekant. Ja. Okay? Godt. Jeg havde nogle gode venner, som gik i nogle klasser over mig. Vi var 3 stykker faktisk, som alle sammen havde modelteater. Og hvor en af dem var meget ambitiøs og havde et kælderlokale, hvor hans teater var sat op. Og han havde en kæmpestor lysbord, som han selv havde fået strikket sammen. Livsfarligt. Altså, min ambitiøse ven, han fik lavet adskillige forestillinger i sit kælderlokale. Og det var jo simpelthen rigtigt med billetter og ting, hvor folk, der kom og satte sig, det var også de lokale børn, som blev indforskrevet som publikum, ikke? Og familie og venner og sådan noget. Men de var meget, meget, meget gode til hans forestillinger. Det var virkelig tjekket. Og så kan jeg huske, at jeg tror, der har vi været i 20'erne, begyndelsen af 20'erne, til en eller anden julefrokost, hvor vi mødtes igen, opførte Baskervilles hund. For de andre sagsløse folk havde været til julefrokost. Og der havde vi mødtes forinden og indspillet hele manuskriptet på bånd og gjort dekorationerne klar. Og det var også en rimelig tjekket forestilling, vil jeg sige. Lidt lang, men... At se mulighederne i kreativitet, at se dine egne muligheder i det rum, du er i, og i den verden, du er i. Og der var dukketeateret fantastisk, også fordi jeg kunne både trække mig tilbage og være i min egen verden, og jeg kunne også være sammen med en masse gode venner og spille teater og kunne spille for dem. Så det vil sige, den sociale side, som er utrolig vigtig i dag, den kan man stadig have der. Og jeg tror også, det er det, der gør, at man måske, hvis man får bygget et socialt netværk op, kan blive hængende med dukketeateret. Fordi ellers så sker der jo det, som med alle mulige andre, og man spiller et instrument eller laver et eller andet som barn. I det øjeblik, man når op i puberteten, så er det sociale, det kammeratlige, det bliver det allervigtigste. Så hvis man ikke har det sociale netværk omkring det, så dropper man ud af sit dukketeater. Eller man dropper ud af, hvad man nu har som hobby der, fordi nu skal man ud og være sammen med gutterne eller pigerne. Men det kan dukketeateret. Dukketeater kan jo faktisk, fordi dengang jeg spillede dukketeater, var vi 3-4 stykker, der stod bag scenen og spillede, og det der kammeratlige, der var der, det kan godt bringe en igennem en sådan periode. Og det er jo sådan, at de mennesker, jeg spillede sammen med dengang, dem møder jeg jo stadig i teaterverdenen. Så har vi været ude at save og lavet en trekant, som skal stå under scenen, og som vores ven Aladdin skal gå ned af. Forsvinde ned i hulen. Men vi blev enige om, at der manglede en ting, ikke? Jo. Hvad? Et trappetrin. Trappetrin, ja, så dem har vi faktisk også lavet. De ligger her. Så blev den trekantede sliske færdig. Nu mangler vi bare at få klistret trinene på, så det kan blive en troværdig trappe. Og jeg har noget lim her. Vil du putte lidt lim på, Jacob? Det er den ene. Jeg skal prøve. Lidt mere, for bare være. Det gør ikke noget, der er for meget. Ja, så kan det være, at du kan putte på den næste. Ja, det er rigtigt. Kan du ikke lige holde den? Jo. Så skal jeg trykke med begge hænder. Ja, perfekt. Tak. Ikke mere. Sådan. Så skal vi have på den her. Yep.
Super. Så sætter vi den der. Og det splatter bare Det splatter ud, ja. Men det tager vi af med en klud. Tak. Fint. Kan vi godt lige stille den? Jo. Ej, man kan rigtig se det trappetrin. Ja. Man skal helst gøre det, inden det tørrer. Ja. Du tørrer det hurtigere? Altså. Det sidder bedre fast. Hvad for en vej skal skoen? Ja, den vej. Sådan der. Yes. Ja. Yes. Godt. Som voksen er der også en masse at lære af modelteateret. Blandt andet øver jeg mig i ikke at styre forløbet for meget. Og her har jeg stadig en del at lære. Prøv at se, om du kan. Ja, jeg tror, den er fin. Så får det lige lov til at tørre lidt. Ja. Så kommer vi tilbage, fordi så skal det have filt på bagefter nemlig. Ja. Hvad skal der filt på? Så det ikke larmer, når han går ned ad den. Det kan det. Men nu blev trappen i hvert fald færdig. Og mens limen tørrer, benytter vi lejligheden til at skifte scene til det bjerglandskab, hvorfra Aladdin skal forsvinde ned under jorden. Så skal vi se, fordi der skal jo saves hul, eller skæres hul i denne her, så man kan komme ned i gulvet, ikke? Ja, jeg ved ikke, om jeg har spurgt om det før, men hvis jeg har, så kan jeg i hvert fald ikke huske det. Hvorfor er de egentlig brændte bagpå? Nå, hvorfor de er sorte? Det er, fordi jeg har sprayet dem sort, for så når lyset rammer op på kanten, så ser det ikke ud, som der er skåret ud. Når vi kigger på det her, så kan vi ikke se, at det er skåret ud i pap, vel? Ellers ville du kunne se en kant på alt pappet. Er det ikke cirka her omkring, vi skal have ham med? Jo. Ja, men det er også der omkring. Så burde det være her omkring, ikke? Og der er sådan en klippe der, hvor der er sådan en lille en forrest der. Kan du se, der er sådan en lille en forrest, ikke? Den tænker jeg, at der kunne trappen begynde. ja, men vi kan jo bare have den kan vi bare lade være at tape, og så kan vi have den længere ind, og se det, der kommer det der buller. Så trækker man den tilbage, som om det er den, der åbner hullet, ikke? Det kan vi jo gøre. Kan vi gøre det? Ja. Nå. Så skal vi have den her ned på gulvet, så jeg kan skære et hul i den. Sådan der. Ja. Stop. Okay, så det må ikke være helt ud. Bare hertil. Ja. Ikke tryk hårdt. Det behøver du ikke. I siger stop. Ja, stop. Nu kan man rigtig se, hvor tyk pap det er. Skal vi også have lavet den der figurfører? Der. Og jeg tror, man skulle købe sådan en der. Det var sejt. det er sådan en, der var lidt hærget i forvejen, så det gør ikke så meget. Ej, det kan man nu også godt se. Så skal vi have den der figur på. Ja, jeg kan da bare lade af sådan. Ja, det er faktisk vildt. Så tager du den op nedefra. Pas godt på, at den ikke gokker imod noget. Det passer bare på millimeter. Prøv at se her. Så langt, så godt. Nu skal vi bare have sat filt på, så det ikke larmer, når han går. Jeg ved ikke, hvad man limer filt med. Nu prøver vi med et trælim. Det burde også være sådan. Det burde være okay, det prøver vi bare lige. Det er sådan en helt sort trappe. Wow. Endnu en lille sejr i vores lille verden, mens sommeren flyver forbi udenfor. Jakob er 12 nu, og Sofia 7. Det er over et år siden, vi begyndte. Og mens jeg utrætteligt vrider den sidste barndom ud af dem, nærmer vi os langsomt og usikkert premieren på Aladdin. Det er altså sjovt. High five! Jeg vil altid mindes de her stunder, hvor tiden for en gangs skyld står lidt stille. Mere! Nej, jeg tør ikke! Hjælp mig, jeg er bange! Kom så, din elendige snapsvand! Tror du, jeg har haft alt det hæs, hvor du skal gå ved at rygte? Hvis ikke du går ned med det samme, så sværger jeg lægger dig til bjerget og tager tilbage til Afrika, så du og din mor kan dø af sult! Jamen kære fætter, vær ikke så vred! Jeg lover at gøre alt, hvad du siger! Bemærket. Kom så afsted. Husk, den ring, jeg satte på din finger, den vil beskytte dig mod ondt, hvis du skulle møde noget. Afsted med dig. Tak fordi vi må komme på besøg. I næste afsnit skal vi blandt andet besøge Hanne Nelander, som i mange år bestyrede Prios dukketeatre på Købmagergade. Et sandt mekka for modelteaterfolk. Butikken findes ikke længere, men Hanne gør,
og hun har meget at fortælle. Og det er Alfred Jacobsen er jo den eneste der i verden, der har lavet de der transparenter.